cut it off that way. Thank you.
fresco está, ¿no? ¿En serio? Abajo que como vida. Vi rundt på fanteskibet. Måske en lille smule sejl. Helt vildt. Sorry, jeg bliver sådan lidt tæt på billeder her. Det er selv her. Vi finder sejler her, hvordan her? Whoopsie. Så, den gede barberet. Hvad er egentlig på hovedet, hvad er ikke på hovedet? Fuck, man. Fiskestangen stadig er. Det er den. Der er ikke nok vind til at sejle. Fandme grotesk.